Og det gjorde de med nummeret Really Saying Something. Og med deres nye hit siger og synger de her, at de har fået en varm linje til himlen. Sådan en må være rar at have. Hotline to Heaven med Bananarama. Toppen af kvindepoppen i England, Hotline to Heaven med Bananarama.